Annika von Holt. Jeg skriver uhyggelige romaner på snart 10 år. Jeg bliver ofte spurgt om, hvorfor mine bøger skal være så uhyggelige. Et lidt sært spørgsmål, synes jeg, til en gyserforfatter. Det må vel være evident, at en gyser er uhyggelig. Ellers var det jo ikke en gyser. Mennesket har til alle tider og i næsten alle kulturer været fascineret af uhygge. Draget af mørket og alt det, vi ikke kan forklare. Og når virkeligheden ikke har været uhyggelig nok, har vi opfundet vampyrer og varulve, vi har begravet de levende og gravet de døde op, så de kunne fortælle deres historie. Jeg henter inspiration til mine romaner i virkeligheden. I de ting, jeg hører eller oplever eller ser eller læser. Og jeg læste en uhyggelig statistik på FBI's hjemmeside om, at der forsvinder 800.000 mennesker i USA hvert eneste år. Og tallet er stigende. 200 af de her forsvundne personer menes at være blevet bortført af en fremmed. Og de er aldrig blevet fundet igen. Det får mig til at tænke på, hvad der er sket med dem. Hvad der er blevet af dem. Det har jeg skrevet en historie om. I hvert fald, hvad der kan være sket med nogle af dem. Den hedder Sov som de døde. Tag den med på sommerferie, hvis du tør.